Vi er kommet til Dodges andet abortforsøg. Og i stedet for at lade hende abortere ud i intetheden, ligesom jeg gjorde i første forsøg for at se, hvordan hendes grundlæggende form den var, så har jeg her lavet simpelthen en lille løbegang til hende. Har man en gang i huset, der egner sig til bare at være ud og hjem, så er det rigtig fint, men man kan også lige så godt bare være kreativ og eventuelt lave sin indhegning af komposthegn, havehegn. Man kan sætte nogle stole op, og for eksempel ligesom jeg har gjort det, så skærme det med en madras. Det vigtigste det er egentlig bare, at hunden kun kan løbe én vej, og kun kan komme ud der, hvor du sidder.